Bare for at opsummere indtil videre, så har vi haft to vigtige former for bølger, ikke? Den ene siger, at frekvensen det er en over, over svingningstiden, eller perioden kalder man også T. Ikke? Og den anden siger, og det er jo så nærmest den vigtigste, ikke? Det er bølgeligningen. Det er frekvens gange lambda, altså frekvens gange bølgelængde, er lige med bølgehastigheden. Så det er ligesom de to vigtige formler, vi har haft indtil nu.